lave nakkeøvelser. Og den første øvelse, det er stræk af det bagerste af nakken. Og du skal tage dine hænder op på hovedet, eventuelt trække hagen lidt ind, bøje ned, og så skal du mærke strækket her. Du tæller til 15, går op og slapper af på 5, og så laver du strækket igen. Nu skal vi lave sidestræk, og der er 2 strækøvelser. Den ene, der tager du hovedet lidt frem og hælder hovedet til siden, og du kan igen tage hånden op og hjælpe til. Og så tæller du igen til 10 eller 15, slapper af på 5 og går ned igen. Den anden øvelse, det er et lige sidestræk. Så skal du tage dit øre ned mod skulderen. Og der kan du igen tage hånden op og mærke strækket. Pas på, at du ikke kommer for meget fremad. Du skal have øret direkte ned mod skulderen, så du får det gode stræk her. Nu skal vi lave en øvelse, der bevarer bevægeligheden af nakken. Prøv at dreje hovedet alt, hvad du kan. Til den side, hold den på 5. Og så drejer du over med mig. Og holder den igen på 5. Og så drejer du til siden igen. Tæller til 5. Og drejer over med mig. Og du må godt synes, det er lidt anstrengende. Nu skal vi træne bagudbøjningen af nakken. Prøv at tage nakken lige tilbage. Tæller til 5. Går frem igen. Så skal du passe på, at du ikke løfter nakken i det, du går tilbage. Og så prøv at gå tilbage igen. Godt. Og frem. Den øvelse kan man supplere med, hvor du går tilbage her. Og så kan du mærke et ekstra stræk her, hvis du åbner og lukker munden. Den både strækker, og nogen siger, at man kan træne sin dobbelthage væk.